Spalteren, ryggen til scenen. Når jeg siger du, skal I alle sammen vende jer igen. Oh shit. Hvad så? Kuku. Jeg kan godt høre dig. Hernede. Hvad siger du? Kig hernede. Hvor nede? Nede ved lydpulten? Eller hvor er vi? Nej, ikke dernede. Hvor så? Herop. Længere op? Foran. Okay, forreste række, eller hvor er vi? Nej, men længere frem end dernede. Det er fandme svært. Det ved jeg. Jamen, jeg ved. Undskyld, jeg ved ikke. Kig på mig. Jeg ved ikke, hvor du står. Kig mig dog i øjnene, mand! Beklager, men det kan jeg ikke, når du ikke siger, hvor du er. Du kan ikke bare kigge forbi mig på den der måde. Hvad for en måde? Den der måde. Hvad for en måde? Den der måde. Jeg ved da ikke, hvad der er for en måde, du... Jeg står og kigger på dig. Ja, det siger du. Kan du se mig? Nej, for du ser ikke, hvor du står jo. Vi står og kigger på dig. Ja. Kan du se os? Ja, selvfølgelig kan jeg det. Du er nødt til at slippe det fri på den der måde. Hvad for en måde? Den der måde. Hvad for en måde? Den der måde. Jeg ved ikke, hvad det er for en måde. Jeg prøver den her måde så. Hey, Vigga. Lad mig høre sig. Det er den der måde, de står og kigger på mig. Det er den der måde, de kigger væk.
Vi er her jo i nogen grad i anledning af, at vi har lavet et album, som hedder Tro, Hug og Kærlighed. Er nogen, der hørt det? Det er dejligt at vide. Så vil jeg også vide, at på det her album, så er der nogle sange, som er udtryk for, at vi har prøvet at åbne os lidt op. Der kan godt være langt ind til det gode gamle diggeværk. Men vi har sådan set forsøgt at hugge os vej derind og lukke lidt op og lade noget stå blodigt og nøgent, måske lige frem. Den her sang, det er nok den mest nøgne på albumet. Det er en sang, jeg begyndte at skrive på for rigtig mange år siden. Jeg ved præcis, det er 16 år siden, fordi der måtte jeg konstatere, at mit DNA fandtes i et nyt lille menneske. Jeg fik en datter, og jeg tænkte lige umiddelbart, det er helt suverænt. Det er en lille udgave af mig selv. Det kunne verden godt bruge. Men jeg måtte jo konstatere rimelig hurtigt, at sådan forholder det sig langt fra. Det er et menneske i sin egen ret, og med sit eget væsen, og efterhånden måtte jeg også konstatere sin egen evne til at træffe beslutninger. Så jeg kan egentlig ikke gøre så meget andet som forældre end at være der. Og det prøvede jeg så at skrive ned i en sang. Den er så røget op og ned af skrivebordskuffen igennem 16 år, som sagt. Den røg især op, da jeg fik en datter mere 5 år senere, og så blev griflet løs på den her sang. Så røg den ned igen og var ikke klar, og dit og dat. Bottom line er, at den kom ud af skrivebordskuffen for ikke så længe siden, fordi det her stykke DNA skulle konfirmeres. Og nu måtte det være, så derfor så tog jeg den frem og tænkte, nu skal jeg synge den her. Og kiggede på teksten og tænkte, den må være fandme godt nok blevet god hen over så mange år. Forædling, det må godt nok være udtryk. Udtrykte den her sang, modning. Det var faktisk bare den samme tekst, som det startede. Hvad kunne jeg se? Det var ikke sket en skid. Det var bare en anden udgave af, at vi voksne kan også være bange. Det er egentlig det. Det er egentlig det. Men det er jo også et fint budskab, synes jeg. At fortælle dem, der er yngre og mere på vej ind i det hele. At os, der er længere nede ad vejen, vi fatter på mange måder ikke en skid heller ikke. Og vi kan ikke nødvendigvis gøre det for dem, men vi kan være der. Og det var det, jeg prøvede at slå på glasset og sige den der dag til den der konfirmation, hvor jeg så i øvrigt må konstatere, at jeg kunne ikke bruge det til noget som helst, at jeg er rimelig vant til at stå på scener. Nej, det var helt tør i kæften og tårvedet, alt muligt sådan noget der. Det ved folk, der har prøvet det. Men jeg prøvede at slå på glasset og sige sådan noget, eller det her. Lille skat, selv din far kan ikke altid begå sig. Sol i går, så er det i dag. Whoa-oh. Lille skat, jeg kan ikke skamme dig mod at slå sig. Du skal stå for dig selv derude en dag. Goodbye.
Så kom dog videre. Du kigger hele tiden tilbage. Kom nu videre. Hvad fanden mener du? Behøver du konstant køre rundt i fortiden? Ja, det, altså, mit liv ligger i nogen grad i fortiden. Undskyld. Skal du absolut genopføre alle mulige små hverdagsepisoder, som om det var kæmpe drama? Så jeg det. Så sagde hun det. Så hørte de det. Så gjorde han det. Det er ikke dramatisk. Det er kedeligt. Nå, det er jeg da ked af. Det synes jeg ikke. Det er for småt. Du er for lille. Hvad for lille? Hvad fanden snakker du om? Skrot op. Skrot? Ved du hvad? Skrot selv op. Skrid. Hvis ikke du kan lide det, så kan du faktisk... Du er for lille. Du er for lille. Skrot op. Skrid. Du er for lille. Tag nu fingrene med. Skrot op. Skrot op. Skrot op. Skrot op. Skrid. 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 Du er for lille. Du er for lille. Du er for lille. For lille. Skrot op. Skrid. Du er for lille. Skrot op, skrid, du for lille. Skrot op, skrid, du for lille. Der var engang en dreng, der fik nogen på hovedet. I stroboskopernes lys, i den by var han boet. En stor pupil og et kvælertag, mens alle var helt sendt afsted. Sådan kan det gå, når man får ring i sit øre. Så dreng fandt sig en hammer for at bygge noget større. Og drengen nærmede sig manden med et stille asser. Og manden levede sit liv med et kæmpe hvorfor. Men der kom ikke noget svar. Sådan er det bare i går. Sådan er det bare i går. Hele mit liv har jeg gået og slået dig. Tillykke.
Hvis I lige kigger jer omkring, hvis I lige kigger rundt, det som I ser på her, det er Danmarks mestre i publikum. Det må det være. For Hungrum er blevet kåret til Danmarks mester i koncert. Så sådan må det være. Det er særligt. Jeg synes, det er særligt, det vi har. Det vi har sammen. Den her oshed. Og jeg mener det. Det er, altså, for nu at være helt ærlig, det som jeg har jagtet af. Altid. Det er det, der sker her. Det er det, som lige giver det der, man kommer igennem med. Det er det. Man kunne kalde det juice tappet ud af himlen. Himmeljuice. Det jeg prøver at sige, det er tusind tak, fordi I er her. Meget, meget glad for, at I er her. Må vi se hænderne vinke? Får jeg svært ved at mærke noget. Det er også fordi, jeg bliver bedt om at mærke noget hele tiden. Det er jo den fineste valuta, der er i dag. Det er medfølelse. Jeg skal føle noget, og det bliver vi bedt om gang på gang ud igennem TV2 News, som det ellers er. Der skal føles med. Der skal medføles. Og det kan være svært at finde ud af, hvor placerer man medfølelsen. Jeg har svært ved det i hvert fald. Jeg bliver forvirret. Fordi så skal jeg føle noget for nogen i Ukraine, der ikke har strøm. Det er jo frygteligt. Jeg føler meget. Det er jo man kan slet ikke
forestille sig den situation. Det er jo vanvittigt. Men lige bagefter bliver jeg bedt om at føle med nogen, der har tabt millioner af kroner på kryptobørsen. Det vil sige, ikke bare normal børsen med usynlige penge. Fantasibørsen med usynlige fantasipenge. Der er nogen, der har satset voldsomt der og tabt store beløb. Dem skal jeg følge med. Det ved jeg sgu ikke, om jeg kan. Jeg ved det ikke. Jeg prøver. Men så lige bagefter, så er der nogen, der siger, nu skal du følge med nogen fra Region Midt, der fik savet deres ben af, uden det egentlig var nødvendigt. Helt frygteligt jo. Hvordan kan det ske i vores system? Det er da helt sindssygt, at det kan ske. Op mod 100 mennesker fik savet benen eller armen af, uden det havde behøvet at ske. Jeg prøver at virkelig føle noget der, men så kommer der lige bagefter nogen og siger til mig, du skal også føle noget for alle de mange mennesker, der i år gik forgæves i forhold til at få fat i en tænker næste uge. Jamen, jeg kan slet ikke finde ud af, hvordan... Hvor ligger jeg den medfølelse? Så det er min løsning ofte er, det er at skifte kanal over på tennis. Der behøver jeg ikke føle noget. Stille og roligt. Helt langsomt. Slow TV. Yeah.
Hvad så? Hvad siger du til det? Kan du mærke noget? Det er jo det, jeg siger. Kan du mærke mig? Ja, jeg kan mærke, du er fucking irriterende i hvert fald. Kan du mærke publikum? Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Og tak. Det kan Men jeg kan godt. Jo også komme til at mærke for meget. Så er det bare med at vende den anden kind til. Ah, så det er sgu ikke sådan, man siger, tror jeg. At vende den anden kind til, er det samme som at skride.
Nu siger vi farvel. Men vi siger også, vi ses. Til en anden koncert, forhåbentlig. Måske lige frem i en anden dimension. På min gråsten skal det stå, at jeg elskede livet trods alt. At min himmel var endeløst blå, og blev højere hver gang jeg faldt. På min gråsten skal det stå, at jeg elskede alle slags bær. At jeg virkelig troede på, at det meste er godt som det er. På min gravsten skal det stå. Her skal grines og grædes og læse. Her skal hjerterne bruse og slå. Her skal livet begynde, vi ses. Jeg sejler i et natdøgn, kroppen er stiv, og havet et sort panel, der skinner. Nu ser jeg timerne, jeg spildte, og verdens undergang. De mennesker, jeg svigtede på vejen. Åh, de shiner for mit ansigt, de råber uden lyd, og skylden er uendeligt min egen. Og jeg tænker alt for meget, hvordan jeg bøjede mig for, og det, der blev for sent i mine hænder. Og det, jeg ikke helt gjorde, det kom mod mig nu, som høje sorte lykninger, der brænder. Kom i kom.
Nej, for helvede. Hold kæft, mand. Nej. Jamen altså, ham er helt... Wawa Weaver. Wawa Weaver.